meget af det, jeg kunne forestille mig, det er et verbum. At uopnå. At uopnå, det er godt. Det eksisterer jo ikke nogen steder. Det eksisterer ikke nogen steder, for det er en virkelig kreativ indifference. Igen. Hej Michael, det er Carina. Hej du. Det er jo fordi, at jeg laver den her film om Knud Pedersen, ikke? Og den omhandler sådan en række uopnåelige projekter, som jeg prøver at folde lidt ud. Knud og jeg har jo kendt hinanden en del år. Han har foreslået mange projekter, som jeg husker, der ikke er blevet til noget. Det lå sådan set indbygget i hans praksis, at mange af de her ting ikke nødvendigvis skulle gennemføres, men at ideen i sig selv altså skulle sætte nogle tanker i gang, eller bare give anledning til at tænke et sted, eller en institution, eller en praksisform på en anden måde.